Den lykkelige familie. Det største grønne blad her til lands, det er et skrabbeblad. Holder man det op foran sin lille mave, så er det ligesom et helt forklæde. Og lægger man det på sit hoved, så er det i regnvejr næsten lige så godt som en paraply. For det er så forfærdeligt stort. Aldrig vokser en skrabbe alene. Nej, hvor der gror en, der gror der flere. Det er en stor dejlighed og al den dejlighed er snegle med. De store vinbjergsnegle, som fornemme folk i gamle dage lod, til, lod lave til frikassé, spiste og sagde, mmm, hvor det smager, for de synes nu, det smagte så dejligt. De snegle levede af skræppeblade, og derfor blev skræpperne sået. Nu var der en gammel herregård, hvor man ikke længere spiste snegle, da de var næsten uddøde. Men skræpperne var ikke uddøde, de voksede og voksede over alle gange og alle bede. Man kunne ikke mere få bugt med dem. Det var en helt skræbeskov. Hister her stod et æble og et blommetræ. Ellers kunne man slet ikke se, at det var en have. Alt var skræpper. Og derinde boede de to sidste inderligt gamle snegle. De vidste ikke selv, hvor gamle de var. Men de kunne godt huske, at de havde været mange flere og at de var en familie fra fremmede lande, og at for dem og deres var hele skoven plantet. De havde aldrig været udenfor, men de vidste, at der var endnu noget i verden, som hed Herregården. Og deroppe blev man kogt, og så blev man sort, og så blev man lagt på sølvfad. Men hvad der videre skete, det vidste man ikke. Hvorledes det i øvrigt var at blive kogt og ligge på sølvfad, kunne de ikke tænke sig men dejligt skulle det være og særdeles fornemt. Hverken Ollenborn, Skrubtusen eller Regnormen, som de spurgte ad, kunne give dem besked. Ingen af dem havde været kogt eller ligget på sølvfad. De gamle vinbjergsnegle var de fornemste i verden, vidste de. Skoven var til for deres skyld, og herregården var til for, at de kunne blive kogt og lagt på sølvfad. De levede nu meget ensomt og lykkeligt, og da de selv ikke havde børn, så havde de taget en lille almindelig snegl til sig, som de opdrog som deres egen. Men den lille ville ikke vokse, for han var almindelig. Men de gamle, især mutter, sneglemutter, syntes hun kunne bemærke, hvor han tog til. Og hun bad fatter, der som han ikke kunne se det, at han ville føle på det lille sneglehus, og så følte han og fandt, at mutter havde ret. En dag var det stærk regn. Hør, hvor det trommer, rummer, rummer på skræberne, sagde sneglefader. Der kommer også dråber, sagde sneglemor. De løber jo ned af stilken. Du skal se, her bliver vådt. Jeg er glad ved, at vi har vores hus, og den lille også har sit hus. Det er rigtig nok gjort mere for os end for alle andre skabninger. Man kan da se, at vi er herskabet i verden, vi har hus fra fødslen og skræbeskoven er sået for vores skyld. Jeg kan vidst, hvor langt den strækker sig, og hvor der er udenfor. Der er ikke noget udenfor, sagde sneglefar. Bedre end hos os kan der ingen steder være, og jeg har ikke noget at ønske. Jo, sagde mor, jeg gad nok godt komme op på herregården, blive kogt og lagt på sølvfad. Det er alle vores forfædre blevet, og du kan tro, at der er noget fint ved det. «Herregården er muligvis faldet sammen», sagde sneglefar. «Eller skræbbeskåren er vokset hen over den, så at mennesken ikke kan komme ud. Det har der heller ingen hast, men du iler altid så forfærdeligt, og det begynder den lille også med. Han har i tre dage krøbet op af den stilk. Jeg får ondt i hovedet, når jeg ser op på ham. Du må ikke skænde, sagde sneglemor. Han kryber så sindig. Vi får nok fornøjelse af ham.» og andet har vi gamle jo ikke at leve for. Men har du tænkt på, hvor vi kan få en kone til ham? Tror du ikke, der langvejs ind i skræppeskoven skulle være nogen af vores art? Sorte snegle, tror jeg nu nok, der er, sagde den gamle. Sorte snegle uden hus. Men det er så simpelt, og de har indbildninger. Men vi kunne jo give det i kommission til myrerne. De løber frem og tilbage, som om de havde noget at bestille. De ved vesten kone til vor lille snegl. Ja, vi ved rigtig nok det allerdejligste, sagde myrene. Men vi er bange for, at det ikke går, for hun er dronning. Det gør ikke noget, sagde de gamle. Har hun hus? Hun har slot, sagde myrene. Det dejligste myreslot med 700 gange. Tak, sagde sneglemor. Vores søn skal ikke i en myretue. Ved I ikke bedre, så giver vi det kommission til de hvide myg. De flyver vidt omkring i regn og i solskin, og de kender skræbeskoven for inden og for uden. Vi har en kone for ham, sagde myggene. Hundrede menneskeskridt herfra sidder der på en lille stiksbabusk en lille slejl med et hus. Den er ganske ensom og gammel nok til at gifte sig. Det er bare hundrede menneskeskridt. Ja, lad hende komme til ham, sagde de gamle. Han har en skov, hun har kun en busk. Og så hentede de den lille sneglefrøken. Det varede otte dage, før hun kom. Men det var just det rare ved det, så kunne man se, at hun var af arten. Og så holdt de bryllup. Seks Sankt Hans orme lyste så godt de kunne. Ellers gik de helt stille af, for de gamle sneglefolk kunne ikke tåle svig og lystighed. Men en dejlig tale blev der holdt af sneglemor. Fatter kunne ikke, han var så bevæget. Og så gav de dem i arv den hele skræppeskov og sagde, hvad de altid havde sagt, at det var det bedste i verden. Og når de levede redeligt og skikkeligt og formerede sig, ville de engang og deres børn komme på herregården, blive kogt sorte og lagt på sølvfad. Og efter at den tale var holdt, krybte de gamle ind, i deres hus og kom aldrig mere ud. De sov. De unge sneglepar regerede i skoven og fik et flot, stort afkom. Men de blev aldrig kogt. Og de kom aldrig på søfad. Så sluttede de deraf, at herregården var faldet sammen, og at alle mennesker i verden var uddøde. Og da ingen sagde dem imod, så var det jo sandt. Regnen slog på skræbebladene for at gøre trommemusik for deres skyld, og solen skinnede, for at give skræppeskoven kulør for deres skyld. Og de var meget lykkelige, og hele familien var lykkelig, for det var den.